Velkommen til fucking Å. I dag er vi i Østå, Øster fucking Ådalen. Det er ikke alle dale. Her sker der ting. Her sker der fucking ting. Velkommen til Å. Fucking Å. Det er fucking Å. Og der har vi fucking Magnus, der er i gang med at tage en vandprøve. Der har vi vandet. Fucking vandet. Og nu skal vi så smage på åvandet. Det vigtige, det er så først, at nu analyserer vi vandet. Det første man gør, det er at tage en god sniffer, for det lugter det af. Ferskvand, jordvand, når det lugter det af. Jeg synes, der har en lidt jordlig konsistens, jeg nærmest lugt. Nu skal den have en smagsprøve. Det smager lidt af lort. Det smager lidt af jord og lidt vand. Ferskvand, ja. Det smager lidt af sådan en vin, der har stået for lang tid. Alt i alt, for at sige det mildt, det smager pisse ulækkert. Fucking Å! Fucking Å, en fucking bredde. Fuck det hele. 7 meter bred. Øjemål. Bedst du kan gøre. Dybde. Vi har en mand ude i vandet. Siger halv meter. Halv meter dybt. Fucking Å! Ja, ja, det må være sådan efter smagsprøve, sagt de. Så må den fucking over være fucking 7,5 grader. Nu er der lige fucking spisepause. Men jeg vender tilbage efter spisepausen. I fucking over! Nej! Velkommen til fucking over. Den her fucking bro er 1,5 meter bred. Men hvad skal du fucking bruge det til? Det skal jeg fucking fortælle dig. Hvis du smider en fucking cap i fucking vandet, så kan du se, hvor hurtigt den løber. Det er faktisk meget interessant. Folk kunne bruge en lille kæp. De fleste mennesker bruger måske et blad eller en lille gren. Jeg går all in og bruger det her træ her. Skal det fucking i? Og når det så kommer ind under broen, så begynder man så at tælle. Cirka... her. 1. 2. 3. Cirka 3, ikke også? Og det vil så sige 1,5 meter per sekund. Det giver cirka, den har en hastighed på cirka 0,5 meter i sekundet. What a twist, what a genius. Fucking Å! Nu skal I så høre på nogle fucking kloge noter. Fordi jeg kan ikke huske alt. Der er nogle fucking noter, og dem her skal I lytte fucking godt efter, fordi det er dem, vi bliver fucking kloge på. Nu skal vi finde ud af, hvor mange kubikcentimeter vand der er, der flyder gennem åen per sekund. Åens bredde er som sagt 7 fucking meter. Det ganger man så med åens dybde i meter, som er en fucking halv. Og åens hastighed i meter per fucking sekund, også en halv meter. Bare lige så I ved det. Bare lige så I fucking ved det! Og så ganger man det med 10, og det bliver 17,5 fucking kubikmeter. Der fucking flyder gennem fucking Østå per fucking sekund. Fucking, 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 fucking Å! Fucking plan. Jeg sagde, det er mit fucking tv-program. Okay. Nu skal vi finde fucking pH-værdi. Tag et stykke papir med pH og vand. Dykker du ned. Sådan her. Så kan man lige hælde her. Dypper du papiret ned i. Finder du din fucking pH-værdi. Efterfølger det, så det du gør, det er, at du kigger på de forskellige farver, så kan du så se, afhængig af, om hvor basisk eller syrisk det er. Og nu tjekker jeg lige den her fucking farve på det fucking papir, den er i nærheden af en 6-7 stykker. Det vil sige, at det vand her, det er fucking neutralt. Næsten fucking neutralt. Der er fucking gamle mennesker i fucking Å. Se de fucking gamle mennesker. For de gamle. Fandme ulækre at se på. Lugter diarré. Nu skal vi snakke om et fucking dyr i det fucking Å. Det er en fucking trepikket hundestejler. Det er en vildt krabat. Vi har fanget et levende eksemplar. I se de store dævler, der vandrer rundt her. Det er de levende fucking hundestejlere. Du må helst ikke fucking røre ved dem. YOLO! Pikkene er giftige. De er fucking farlige at røre ved. De fucking hundestejler
Der er fucking mange af dem i vores fucking år. Det er vigtigt med fucking frokost. Vi har også fundet nogle fucking planter i vores fucking år. Øster fucking år. Vi har fundet noget magisk havtang. Havtang ved vi alle sammen, at det hjælper blandt andet med at holde søen ren. Og der er også mange dyr, der nyder godt af smagen af det. Men vi er færdige, Janus. Til sidst, og ikke mindst, så har vi den her plante. Den er nemlig fantastisk flot. Vi har dog ikke fundet et perfekt navn til den. Jeg vil gerne kalde den saftplanten. Fordi som I kan se herinde, så er den bare fuld af saft og kraft. Det er en flot plante. Det er en god plante. Jeg tror også, at den er med i tangfamilien. Så den er med til blandt andet at holde naturen ren. Men anyways, det var så det fucking år. Vi ses fucking næste gang. Fucking år!